Fodbold, det er simpelthen kunst. Det er i hvert fald nogen, der mener, men fodbold kan meget, meget mere end bare at underholde. Morten Olsen har lært meget af livet som spiller og træner i topfodbold. Han og Christian Poulsen skal nu være ambassadører for et fodboldakademi i Uganda. Og det gælder ikke kun der om at finde nye messier. God aften Danmark og velkommen. Velkommen fra højre, Morten Olsen, Christian Poulsen, og også velkommen til dig, Thomas Thor, en af initiativtagerne til det her akademi, der hedder El Cambio Academy, der ligger i Masaka i det sydlige Uganda. Lad os lige, inden vi taler sammen, se, hvordan der ser ud egentlig på det her akademi. But first, when I move, you pass. Like that. So we cannot stand still and get the ball. That's not possible in a game of soccer. Okay? 3, 2, 1, go! Det ser jo herligt ud, Thomas. El Cambio, det betyder forandring. Hvad er det for et projekt, I har startet for 39 drenge fra Uganda? Jamen, vi har startet et velgørenhedsprojekt, hvor vi ønsker at hjælpe børn i Uganda fra 9 til 18 år. Der ønsker vi at give dem uddannelse, både på banen og uden for banen. Mm. Og det er så noget, som Christian og du, Morten, skal være ambassadører for. Hvorfor har du sagt ja til det her job? Du bliver sikkert spurgt om en masse ting. Jo, men indfaldsvinklen, det er jo ham her jo. Det er jo en ildsjæl jo. Det er en fodboldelsker og fodboldcoach, og så har været fodboldcoach herhjemme. Og så er det, at hvad vi andre har oplevet gennem fodbolden, hvad kan det bringe det til? Jeg synes, det er et godt initiativ, fordi, som du også nævnte, så handler det ikke kun om fodbold. Det er indfaldsvinkel, gode fodboldspillere, men det handler også om at gå i skole, og det handler også om velgørenhed. Lige præcis, det skal vi også tale om, Christian. Jeg kan ikke lade mig spørge dig, fordi du har også sagt ja til ambassadørrollen, fordi du gerne vil sætte en signal til dine egne tre børn derhjemme her i København. Ja, jeg synes også, det er et super godt projekt, også i forhold til den, og ja, som far til tre. Og sidste år var jeg så heldig også at være en tur i Kenya, og det var egentlig også lidt det, der fik mig endnu mere lyst, da jeg hørte om projektet gennem Thomas og en, der hedder Niels Lavets. Så jeg er meget positiv omkring det, og glæder også til, at mine børn også kan være en del af det her. Og du er faktisk vokset op, kan man sige, som en slags ulandsfrivillig, for dine forældre arbejdede også med det. Ja, det er rigtigt. Ja. Thomas, hvad er det, de her børn skal lære ud over at spille fodbold? Der er jo nogen, der har valgt, fordi de er gode på en fodboldbane, de her 39 drenge, men det er ikke kun det, det handler om. Nej, vi vælger dem ud fra deres fodboldkunde, men derfra så tilbyder vi dem uddannelse, altså på skolen. Så giver vi dem militær træning. Så de følger sådan to spor, hvor at, de kan slå til på begge ting. Og i håb om, at de kan skabe sig nogle karriere i fremtiden, og muligvis også komme til udlandet og skabe sig en viden og et netværk, ressourcer til at bringe tilbage igen til Uganda. Hvad betyder det for jeres projekt at få lige præcis to så kendte fodboldherrer som Christian og Morten som ambassadør? Ja, men for os så er det vigtigt at have noget tillid og noget kvalitet, kan man sige, efter det her projekt. Og det gør de to her. De står for kvalitet, og vi kender dem alle sammen for og noget tillid og troværdighed. Det kan gøre, at vi kan åbne døren for forskellige mulige interesserede i det her akademi. Vi har brug for noget støtte, og det kan de være med til at åbne døren for. Nu er I to jo lidt op i årene begge to, men hvis nu kigger tilbage på jeres barndom som små fodboldspillere, der på et tidspunkt kun kunne drømme om at blive og få de karriere, I to fik, Christian og Morten, så kan man sige, hvad var afgørende for, at I fik en så god start på fodboldlivet? Du, Christian, startede i en lille klub, der hedder Asnæs, via Holbæk, så til København, og så alle dine klubber ude i udlandet. Det har vi da som knægt. Hvad var afgørende for dig dengang? Ja, men jeg tror, det var et rigtig trygt miljø, et trygt nærmiljø, både i skolen og selvfølgelig på fodboldbanen, men jeg husker egentlig også, at jeg spillede rigtig meget badminton, så jeg tror egentlig, at ja, det trygge miljø, hvor jeg fik mulighed for måske at blive, måske lidt godt, eller voldsomt sagt, et helt menneske, men det var sådan lidt det trygge miljø, var det, der gjorde, at da jeg blev lidt ældre, var klar til at tage nogle større spring. Morten, du startede også et mindre sted hjemme i Vordingborg. Hvad var vigtigst for dig dengang? Var det at spille fodbold, eller også sådan sammenholdet og gå ned i klubber og være sammen med de andre? Ja, det er socialt, tror jeg. Altså, nu kommer jeg fra en generation af fodboldspillere, der spillede i hvert fald op til 10-årsalderen på gader og veje, mere eller mindre. Og det var sort-hvid bane, Morten Olsen? Det var i sort-hvid, ja. Og ikke så høj og stor. Nej. Men det var kammeratskabet. Det var os, der egentlig havde spillet ude på gaderne, som meldte sig ind, ikke? Og fik et godt liv igennem fodbolden, og det handler det her jo egentlig om, ikke? Og jeg synes også, sådan meget apropos det, som vi har snakket meget om i Europa i det hele taget, flygtningekrisen, og vi ved jo alle sammen, at vi kan ikke tage imod alle de her flygtninge, så den eneste måde, vi kan gøre det på, det er jo at give dem et godt liv, hvor de er i forvejen, og det kan altså ske gennem fodbold. Og så synes jeg også, at jamen, i fodboldens verden er der jo
også nogen, som desværre ikke når som Christian at spille i de fem store turneringer i Europa. Det kan vi heller ikke regne med i den her skole. Men i hvert fald så er der mulighed for, at de bliver godt uddannet. Hvad skal de lære uden for banen, Thomas? Altså, en ting er, at de skal lære at blive gode til fodboldspillere, men som Morten jo også siger, så kan det være, at de ikke slår igennem, og så har de jo et andet liv, som foregår et andet sted. Ja, altså vi har reelt set tre spor. Vi har fodbolden, vi har uddannelsen i skolen, og så danner vi dem også som karakterer. Altså vi vil gerne skabe nogle personligheder, som forstår, at de har fået sig en enorm mulighed ved at være en del af El Campio, men når det er sagt, så forstår de også at bruge det så senere hen i livet til at hjælpe andre. Så vi prøver egentlig at uddanne dem som mennesker, som hele mennesker, som de også er inde på her. Og det håber vi på at slå til med. Jeg kan ikke være med at tænke på, Christian. Jeg så dig første gang, da du lige kom fra Holbæk til København. En lidt stille type, der sådan var, om ikke skræmt for at komme til storbyen, men du skulle i gang med et stort eventyr. Det tror jeg godt, du var klar over. Hvad har topfodbold lært dig, som du i dag kan bruge uden for banen? For det har jo givet dig en hel masse af alle de der klubber, du har været i fem steder rundt i Europa. Ja, men det har været en lang rejse, og det har først og fremmest har hele grunden til at komme afsted, det var glæden med fodbold. Og det er også det, jeg ser i det her projekt. Altså, der er en glæde, fordi der er så meget... Fodbold giver så mange ting. Og det er også det, der er drivkraften i det her projekt. At kunne bare være en lille hjælp, eller kunne måske trække i nogle tråde, det ville være en kæmpe glæde for mig. Hvis jeg bare kunne hjælpe en lille smule. Du strækker selv, Morten, nogle tråde til flygtningssituationen osv. Du har også boet i en masse lande, altså selvfølgelig ikke i de der lande dernede, hvor flygtningsstrømmen kommer fra, men du bor stadigvæk i Belgien. Hvad har du lært uden for banen ved hjælp af den karriere, du har haft? Jamen, jeg har... Altså, fodbold er et holdspil. Så du gør det ikke alene, selvom Premier måske tror, at han har fået målet uden os andre. Nej, det handler om, at respekt mellem mennesker, ikke såvel uden for banen, men så sandelig også på banen, at uden de andre kan jeg ikke præstere. Så et vigtigt ord, tror jeg også, i vores multikulturelle samfund i almindelighed, det tror jeg, det er respekt. Og det lærer du gennem sportens verden, især i fodbold. Thomas, det her projekt starter altså i Uganda. Det er i fuld gang dernede. 39 drenge er håndplukket. Hvad drømmer I om, det skal udvikle sig til? Vi håber, og jeg kan allerede se nu, at vi gør en forskel, men på sigt så vil vi gerne hjælpe så mange som muligt, så godt som muligt. Og om det er et enkelt akademi, eller om vi bygger flere på sigt, det må vi se, hvad tiden bringer. Vi har brug for lidt hjælp her og der, og det kan man altså støtte akademiet, sådan så vi når at tage fremdrift og hjælpe flere børn. Hvad ser I selv, ja, Christian, at I kan bidrage med som ambassadør? Jamen, jeg tænker, det er vigtigt også at nævne, at det er et non-profit projekt. Det er ikke... Det er en eller anden stor business case, hvor vi skal ud og tjene penge eller noget. Vi er med i det, fordi at vi har glæden, fodbold er glæden for os, og vi gerne vil støtte op omkring det. Og så er det måske også en mere direkte hjælp, eller hvor man føler, at man kan være med til at hjælpe noget. Hvad tænker du, Morten? Skal du en tur til Uganda ned og se akademiet der, eller hvad kan du bidrage med, udover at du stiller dit velkendte ansigt til rådighed? Jamen, selvfølgelig skal vi dernede og se det på et eller andet tidspunkt. Ingen tvivl om det. Jeg synes, det er spændende, for, som Thomas og Christian også lige har fortalt om, hvorfor vi egentlig gør det. Vi ved i sådan nogle lande, som ikke kan sammenlignes med Danmark, der er vejen måske igennem sporten. Det er den eneste vej til at få et rimeligt menneskeliv i hvert fald. Og det er for mig egentlig det, der gør, at jeg går ind i det her. Hvad tænker I, når I ser de her drenge løbe rundt nede på banen i Uganda? Fattige drenge fra en verden, som vi næsten ikke kan forestille os, hvor forarmet er i forhold til det, vi lever i. Når I ser de der drenge løbe rundt dernede, hvad tænker du så, Christian? Jamen, så tænker jeg bare, at det giver rigtig, rigtig meget mening for mig at sidde her i dag og være med omkring det her projekt. Så jeg glæder mig egentlig til at følge udviklingen og håber, at vi kan hjælpe så mange som muligt. Jeg tænker, Morten, du sagde for en time siden her i programmet, at du ikke rigtig vidste, om du skulle tilbage og være træner. Jeg kan ikke spørge dig, alle jer, der har karrieren, i hvert fald aktiv på banen bag jer, synes du, der er, hvad kan man sige, social forståelse nok blandt fodboldspillere til også med den privilegerede situation, I har haft, at bruge jeres ældre år til at hjælpe nogle andre? Ah, der er en del, der gør det. Det skal siges. Men det er en egoistisk, egocentrisk verden, vi lever i, også i fodboldverdenen. Og man kan sige, at fodbold er måske mere end nogensinde blevet en individuel sport i en holdsport. Som vi gerne så det i talentudvikling, det skal det være, men også i topsport. Men jeg synes, der er mange, der godt er klar over, at de har det godt, og godt vil gøre noget for nogle andre igennem deres fodboldviden, og deres måske også bekendthed.
Til sidst, Thomas, nu har du så Christian og Morten som ambassadører. Skal I udvide det her ambassadørkorps? Der er masser af spillere. Du nævnte Preben Elkjær, en mand, der snart fylder 60 og snart er her i Godaften Danmark i øvrigt. Kunne I forestille jer at spørge andre af de gamle kolleger? Ja, men vi er allerede godt i gang, og vi kan mærke en stor tilslutning. Og det er ikke kun som ambassadører, men det er hele paletten rundt. Der er rigtig mange kvalificerede mennesker inde omkring det her akademi, hvorfor vi tror på, at vi kan lykkes med det her. Jeg vil bare sige held og lykke med projektet i Uganda. Tusind tak, fordi I kom alle sammen. Thomas, Christian og Morten. Selv tak. Tak.